Hvis vi nu tegner et felt her, og inde i det felt, der er der andre felter, med hver deres positioner og hver deres kapital. Så er der her et felt, som vi kan kalde et metafelt, eller metakapitaler. Og i den sammenhæng her, der er det staten. Hvor man så kan sige, at de forskellige felter ligger, at det spilte her, de ligger konstant i en kamp imellem hinanden, hvor de forsøger at få indflydelse på hinandens felter. Så forsøger de forskellige felter også at få styr på metakapitalen, altså metafeltet, fordi at staten, den jo kan definere de andres kapitaler. Så ved at markedet, altså det private erhvervsliv for eksempel, forsøger også at sige, at vi vil gerne have skruet nogle uddannelser sammen på en sådan måde, at vi kan få nogen til at tage os af vores maskiner, så I bliver nødt til at uddanne nogle specielle maskiningeniører på en speciel måde. Så forsøger det her felt at sige til metakapitalen, hvordan den skal gøre. Og hvis argumentationen nu er god nok, så vil metakapitalen sige til de andre kapitaler, hør, I skal gøre sådan og sådan og sådan. Så hele tiden så foregår der imellem markedet, eller imellem de andre kapitaler og metakapitalen, en kamp om herredømmet, kan man sige populært. Det er lidt sjovt.